Nå. Svend. God debut. Hej, det er Nana fra Danmark, og her vi skal have nogle krøller, hvor vi har brugt noget anti-gravity før. Og så har vi brugt med krøllejern, har vi lavet nogle horisontale krøller, som vi laver noget ud af. Hvor vi styler det og finder det med Greasy Business. Jeg glemte det. Nej. Du ud af bare. Nej. Det skulle du ikke tænke på. Det bliver godt igen. Så har vi noget Greasy Business, og du tager cirka sådan her. Ikke så meget. Så du kører det ned i hovedbunden, så får du lidt mere fylde på. Okay. Og så kan du forme den op. Lige som man vil. Nogle vilde krøller eller nogle fine krøller. Så har vi krøller her. Lidt tjusket krøl i nakken. Og lidt fint foran.